Jeg vil ikke have, at du skal sige noget. Jeg vil bare have, at du gør mig den tjeneste, mor. Det kan du sgu da godt, kan du ikke? Så skummer du mælken her. Det må du nok hellere vise mig. Det der. Sådan. Tænder du der. Nej, Martin, det kan du ikke. Ja, hey. Hallo? Martin, er du der? Jeg synes, jeg går tilbage. Nej, men så må du sove på fucking gaden i nat. Jeg er ligeglad. Nu skal jeg sove, og nu ringer du ikke mere. Nej, men det bliver du nødt til, okay? Jeg bliver nødt til at sove, Martin. Jeg har et arbejde. Jeg skal være der i morgen tidlig. Og jeg kan ikke klare det, hvis jeg ikke får noget søvn, okay? Ja, han... Jeg tror, I kender ham. Han er på heroin. Han hedder Martin. Brunhåret... Du kommer til at miste din søn, er du klar over det? Hva? Du mister ham. Forstår du det? Hva?